Sådan der. Så er alle sammen blevet inviteret. Det har jeg slet ikke set. Og hvad er det nu, man skal skrive? Join, F-join, fuck. Nå, vi går med det claim, det er ikke nok farver. Og så skal man skrive navnet på den. Ja, dudes. Sådan der. Vi kan ikke bruge foam, for jeg er simpelthen død for mange gange. Det er også. Det bliver nødt til at slå hinanden ihjel. Jamen, jeg har bare skrevet, jeg tror, jeg skal home set. Kan man gøre det? Ja. Er det ikke set home? Nej, jo, set home. Ja. Jo. Okay. Home set. Ja, tæt. Andreas, hvad laver du indtil? Du tuller bare rundt. Anders, Aha. kom lige her. Jeg kan være der. I got something for you. Jeg skal lige skifte texture pack nu. Kom on. Anna. Kom on. Sorry, me. Der... Jeg kan ikke rigtig se noget. Takker. Slut. Der er kommet på i fjernsynet. Kæft. Jamen, det er der. Du slemmer dengang der er Jakob, vi sad og så film, der er du fandme heldig, det var. Ja, det ved jeg godt. Hørte du optagelsen efter det, Emil? Du kunne bare høre Ja, det gjorde jeg. det var bare... Er der nogen af jer, der har noget mad? Nej, vi er svampe. Hvem går op og skaffer noget mad? Altså, jeg kan godt. Ja, Jeg ved ikke, hvor vejen op er. Jeg er bare op. Anders, tag mig med dig. Ja, okay. Ej, men jeg kan Og bare ikke jeg har også lavet nogle torches. Kæft, men jeg kan bare ikke se en dadel. Har ikke sat din Brighton så? Jo, den er bright. Jeg skal ikke. Mørkt hernede, det er rigtig mørkt. Jeg skal altså sætte nogle torches på et tidspunkt. Ja, det skal vi i hvert fald. Der er jern og sådan noget herovre. Ja. Er det ikke det, man kan... Hvis vi ikke gør det, så dør vi som regel også. Anders, det er ikke en notch cave. En hvad? Notch cave, er det ikke det, man kalder dem? Det ved jeg sgu ikke. Det er sådan en rund... Hey, jeg har fundet en zombie med guldrustning. Hej zombie. Nej, det er det samme, jeg så. Jamen, det var det hyggeligt. Creeper! Det kunne høres. Hyggeligt møde, der hedder i morgen, hva'? Jeg kommer lige med, jeg skal lige rulle fuck i lige nu. Rulle for gardine, altså solen må ikke skinne på gardine. Nu en stil. Siger vi i hvert fald. I need food! And I need it now. Nope. Skeletter. Fuck, jeg hader dem. Skeletter i pyjamas. Ja, det bliver lidt for mærkeligt. Yep. Nå, jeg slår dem ned. Jeg står på trappen bare, så jeg ved, når jeg bare op. Så står der sådan en skelet. Det er sgu da hyggeligt. Ja, og der er sådan en vej op. Så det hjælper. Hey, jeg har fundet de her. Ja, er det kun én stykke, eller hvad? Det ved jeg ikke. Der er et stykke. Jamen, så var det mig, der fandt det først. Min lane har en hule inde i bjerget. Må jeg hakke det? Ja, hvis du kan. Min lane har en hule inde i bjerget lige overfor os. Det ved jeg godt. Jeg har Something else, like build or explode the mind span limited keeper. Han kan lige overse til. Watch! Ja, du kan ikke mine det endnu. Du har ikke spillet en på serveren lang tid nok. Det er fordi, man skal mine. Lol. Det er fordi, man skal have sin mining skills op. Nej, det er sådan set bare fordi, de vil have hackers til at lade være med det. Det er, hvad det hedder, X-ray anti-cheat mod eller sådan noget. Nå, så derfor fordi, så må han ikke... Man kan hacke ikke x antal diamanter i timen, eller sådan noget. Fuck, hvor lame. Det skal gerne smage godt. Jeg kan da godt lide det. MP05. Klap den op. Ja, men alle sammen er danskere. Nå, er det rigtigt, at... Der er kraften skelet, der skyder efter dem, kunne jeg høre. Men jeg kunne ikke mærke det. Har I en description? Ja. Det er et fint lille hus, jeg har herinde. Der var ikke ret meget i det. Og så er det bare sådan en blind tunnel. Ja. Goddag. Wow, man altid ser lyst ud i specs. Ja. Modsat til at bruge mise. Emil, man kan gå hele vejen op ad trappen på deres og bygge på deres grund. Men det første helt op i toppen, der kan man ikke bygge. Det er krav. Jeg fandt nogle seeds, hvis jeg kan. Ja, jeres mining... jeg har fundet emerald. Kan du så hakke det? Jamen, Det ved jeg ikke. Jeg har en pickaxe. Det har jeg også. You must wait 18 minutes. Men jeg har slet ikke hakket noget af det endnu. Og der er fandme et... Der er også et stykke til her. You must wait 18 minutes. Andreas er han stadigvæk. Ja. Nå, okay, jeg hørte. Andreas står lige ved siden af ham. Nej, Kojatu.
har en Jeg tror bare, jeg... Nå, du er ikke en kist. 22 i mining. Er der nogen af jer, der kan mine Emerald, så må I gerne komme over til mig og mine det. Jeg skal stadig vente cirka et kvarter. Det skal jeg højst synligt også. Ja. I ser det, jeg synes er dejligt, så der er ikke ret mange inde på den. Nå, så hvem der end bøvse er nu? Tror du ikke også? Altså, det var i hvert fald ikke mig. Det er ikke mig. Så jeg lige sidder og drukker cola. Det var heller ikke mig. Det var heller ikke Selvom mig. jeg sidder og drikker cola. Au, for helvede. Skål, Anders. Jeg dør. Anders, skål. Jeg dør. Skål, du skal I være med. Lo, fuck. Ej, Enderman, gå væk. Reaper. Nej, jeg fik alle mine ting. Fuck you. Gå væk, Enderman. En røde laven. Nej. Fucking skelet. Nå, det er dig, Anders, jeg kunne se. Skelet holdt mig tilbage, så jeg kunne nå at Hvem er det, jeg ikke se? Det er dig, Jonas. Du er ved at dræbe en eller anden. Ja, jeg er ved at dø. Jeg hader skeletter, jeg gør. Hold med kæft. Jamen, de er også blevet OP her på det sidste. Skyder de ikke meget hurtigere? Jo, men det er fordi, jo tættere på de kommer, jo hurtigere skyder de, og de er også mere præcis. Det er den nye opdatering her, det er så irriterende. Ja, altså, det er godt, altså, jeg tror, jeg er ved at blive en noob til at dræbe dem nu. Hvad? Jeg tror, jeg er en noob til at dræbe dem nu. De er bare Jeg har fundet de, ja. Kan du mine dem? Det er sådan noget. Au, for helvede! Gå væk! Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal vente omkring 2 minutter. Når du har ventet det, så må du også gerne lige komme hen og hugge noget Emerald eller noget andet i, ja. Ja. 26 mining level. Går sgu hurtigt. Det er jeg også. Ja, det er fordi, jeg ikke er lige så pro, som jeg er. Nå, fordi vi ikke gider at lave så meget hernede under jorden. Jeg elsker at være under jorden, det er så hyggeligt. Og plus, at jeg ikke har været herinde ret lang tid i min. Skal jeg bløffes? Ja, jeg skulle heller ikke have også komme igen. For helvede, jeg kan ikke se noget på det fyrværkeri. Er det der... MMO. Wow, ja, det er helt godt, jeg kan ikke se en skid. Nej, og jeg er nede i sådan en mørk hul jo. You must still wait about 18 minutes. Nej, det har jeg faktisk ikke lyst til. Det bliver du nødt til. Så tror jeg bare, jeg miner noget cobblestone. Det var 12. Det bliver 29. Sygt dårligt. Det elsker bare mine. Det er så hyggeligt. Jeg siger, at man ikke med. Jeg miner cobblestone. Det er da også altid så hyggeligt. Åh! Gå væk! Gå væk fra mig! Se om min brightness er sat helt op. Kom nu, det er den. Jeg er sikker Altså, det er sjovt, jeg plejer kun at købe halv, men jeg kan virkelig ikke se noget selv, når nej, bright. det duer ikke her i. Der skal du søge køre på fuld. Men det er jo nok også fordi, den her skærm, jeg har, den her seng så mørk nu. Optag I stadig. Ja. Jeg tror også, at det er ved at være i lang tid. Ah, en 20 minutter, vil jeg tro. Det er 20 minutter. Pas. Ja, det kan passe. Cirka omkring. Hvad fanden var det, du lavede, Jonas? Det er fordi, jeg bugte et stykke gravel. Der er mad hernede. Ja, svampe eller sådan noget. Ej, du er ikke helt det mest. Jeg skal stadigvæk vente i omkring 2 minutter, og det skulle jeg også have 2 minutter siden. For helvede, mand. Sikker på, at der går 2 minutter. Ja. Ej, det vil jeg ikke. Ej, gå nu væk med alle de mobs. Ja, der er fandme mange af dem. Og jeg kan ikke mine Emerald. Og der var en band mine her. Nok den samme, jeg løber rundt i. Tror jeg, for jeg kan se dit navn. Ja, så er det højst sandsynligt det samme. Så kan du komme over og kigge, om du kan mine det her Emerald. Jeg tager lige en kul med. Det var midt i. Jeg miner også en hel masse kul. Level 32. Min ved, det er en, der er nede. Jeg har fundet et stykke Emerald mere, så er der 3. Eller der jeg ikke se. Ja, det er der, Jonas. Jeg kommer. Så er nu til Jeg har fundet 3 stykker Emerald. Der er guld. Der kommer jo. Level 33. You must wait 13 minutes. Jonas, I'm coming now. Okay. Jeg har til lag en anelse for et stykke tid, står dernede. Ja, det er bare fordi, den skal save. Emerald. Kan du hakke det? Yeah, man. Kom, der er mere herover. Hallo, der er også noget her, men det kan jeg ikke hakke endnu. Det kan jeg først. Først har jeg hakket en blok, så skal jeg vente i 5 minutter nu. Ja. Jeg siger, du skal vente for ens blok, du hakker. Åbenbart. Booyah. Det er også meget god Og der er en mere her, Emil.
Nå, jeg skal logge, fordi jeg skal til fodbold. Okay, Ja, ja. men vi ses, Andreas. Godt, du gad være med. Ja, det var da hyggeligt. Husk at tjekke Langær Gaming! Nej. Ja, det er altså. Ja, hvis I vil, så må I da gerne. Det er lange gaming, det der. Match. Nej, vi ses. Nej. Ja. Emil. Ja? Emil, tag den der for helvede. Jeg skal vente cirka 1 minut. Nej! Det sker bare ikke, det her. Nu. Emil skal vente 1 minut. Og jeg skal vente 30. Det er sikkert, fordi at... Hvis Nå, jeg får allerede dobbelt op på mit ejer, når jeg må hakke nu. Sygt. Jeg får dobbelt op på min coal. Nogle gange. Ja, nogle gange. Ja, det er en kiste. Emil, kom, jeg finder... What? Hvad? Prøv lige at komme over til mig. Mit TP lige mig. Nej, vent med at gøre det, Emil. Emil, prøv lige at komme bag dig. Vent med at gøre det. Ja. Kom. Prøv at se, hvad jeg har fundet. Jeg kigger, om der er noget der i. Du har en kiste. Kiste med en minecart. Jeg har aldrig Giv set mig sådan en det. Emil, du må gerne accepte den der lige nu. Giv mig det for helvede. Det var mig, der fandt det. Giv mig den. før. Der var ikke rigtig. Fuck dig, Emil. Også mine emeralds. Og iron. Emil, nu er det på røven, for jeg mistede alt det, jeg lige har fundet. Hov. Det var ikke Og du er Anders. skider ikke. Nej, Emil, giv mig det. De er langt i zombier. Emil, du er seriøst bare... Her er vist noget her. Emil. Det var lige, jeg sagde til, at du ikke skulle TP mig. Au. Emil. Hvad? Der er et stykke dyr i. Du sagde sgu, jeg skulle tage, Peter. Nej, jeg sagde, vent med at TP mig. What? Jeg er en zombie. Emil, jeg mistede bare alt det, jeg havde der. En ting. Jeg har fundet et stykke dyr der i den der kiste. Hvem har mine tools? Der kom fire... Jonas, har du høns mine ud af et tools? æg. Emil, der kom 4 æg ud af et. Her. En høne. What the fuck? Nogen, der ved, om vej jeg skal komme for at gå tilbage. En pickaxe. Pickaxe her. Jeg var på bare på den. Vil du også have en pickaxe, Anders? Og så alt mit jern, tak. Har du nok? Jo mere. Her. Ja, her, Anders. Ja, kom nu. Pis. Tror jeg nok, jeg får. Pis. Pis. Ja. Anders, prøv du lige se, efter du kommer ind det. Fuck, det der. Det kan ikke en stone pickaxe, der. Anders, her. Lån lige den her så. Du må også gerne få den her, så. Og den her. Kan jeg ikke. Nå. 9 minutter. Nej, det skulle jeg vente. Stadigvæk ikke. 13. Jeg skal vente lidt. Jeg kan bare høre. Emil, har du egentlig været over at mine det der stykke gear, der du lod stå tilbage? Måske skulle du det. Hvor er det henne? Ved et eller andet. Jeg kan finde det op fra vores hus. Jeg tror, det er herinde, hvor Anders er. Jeg kan finde det op fra vores hus i hvert fald. Hvad? Skal ikke du hopper ind foran mig? Ja, men jeg kan godt lide at mine. Superbreaker! Ja, det hjælper os godt nok meget, det der. Andre vi jo Superbreaker. Der er jern der. Fuck, det virker dårligt. Er det ikke guld? Det virker faktisk godt nok, men... Ja, jeg kan Hvor godt små lide. du fandme? Det er mit. Det skider ikke. Jeg skal også mine. Jo, jeg fandt det. Jeg skal også mine Emil. Emil. Så der må få de ting. Yes, så vi skal stadig vente for mig, det er diamant. De er skide. De er bare alt for gode til at ramme. Der er en grund til at Au. Jeg magter ikke Minecraft med de archers her, jeg gør ikke, mand. Jeg var så pisse irriterende. Det er det hyggelige. Er du sikker på det? Ja, jeg kan da godt lide. Og hvad med afsnit, der altså? Har du styr på, hvor lang tid det er meget? Ja. Ja, ja. En halv time. Og, ja, men skal vi se at slutte af her, så lave et til nyt, eller hvad? Ja, det er så kommet frem til at tage evigheder op. Ja. Vi siger tak herfra, og vi ses næste gang i noget mere Minecraft Faction.